skal vi lave lidt hard zombie-jagt ting. Og han er ikke særlig god til det. Nej, det går ikke særlig godt, men vi har fundet en pickaxe. Yay! Go, be, go, be, go, ah! Nu skal vi finde for helvede, mit svær igen. Vi skal lige, vi skal lige gøre det her, løb, Jakob plejer næsten, Jakob spiller altid den første, og så kommer jeg bagefter, og så er det ham igen. Sådan mig, ham, mig, ham, mig, som hele tiden. Så det bliver sjovt. Så næste episode, så skal jeg i spiller. Og han er jo godt til. Mig! Og han er ikke. Og det er Jakob. Ej. Mit navn er Gaddafi. Nej, det er sgu. Jeg spiller dig i hovedet med en omgang. Okay, du døde to gange, er det ikke? Jo. Du døde gange, to gange eller kun godt minut. Fuck det, vi sgu det dårlige det der. Nej, du er dårlig til det. Hur! Hur! Ninja! Løb! Ja, jeg har også gang. Også lige ned i skvasten på dem. Tredje gang. Det er sjovt. Hi! De kan ikke slå mig. Det er sjovt. Aldrig. Jo, du gør. Du er død fire gange. Jamen, jeg gemmer mig jo ligesom også sådan en blok. Dengang, der gemte jeg mig ligesom heller ikke. Men nej. Forkert. Jeg slår min jordblok. Zombie. Eller lige var med at lave tidslyd. Jeg er klar. Du fucking zombie. Smadrer ham. De er sgu da også sådan 27 gange, eller sådan 27 mere end mig, ikke også? Løber lidt. Kom nu, de skal smadre ham femte gang. La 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 la, de er lidt for langt. Prøv at sprinte hoppe på samme side. Bare hold den ind, Jacob. Nå, vi lavede YouTube-video, ikke også? Ikke også? Er vi færdige med at spise, drenge? Ja! Pige. Ja! Gå lige ud, vi vil lige være... Jeg lever lidt fra nogle zombier og nogle... Hold kæft, du bare! Hej, du er dog! Lad mig snakke. Hej, du er dog! Hej, du er dog! Løb! Sprint og hop! Igen. Ej, fuck, der er en buskytter! Løb! My name is Erik. Jeg løber for sådan. Boom! Erik! Hvad jo, den sprang ikke, så skulle han sprænge ham i klubfisk. Jeg synes faktisk, vi skal starte en ny en. Nå, det synes jeg ikke, for det er mig bagefter. Haha! Jo, vi starter en ny verden. Hallo, Jakob! Ja, yeah, vi fortsætter bare med at optage os. Okay, du har snart kun 4 minutter tilbage til at optage. Jeg har 7. Nå, så har du 7. Der er 3. Der er fandme 3 minutter og 4 sekunder her. 5. Jeg vil have en bonus-tid. Jamen, det der. Nej, den til op af. Nå, derfor. Så, nu går vi i gang med at spille noget med Minecraft. Er du gået ind på Fis og Forbudt? Nej, jeg lavede en, der hedder YouTube. Åh, tag den! Der er en kiste, mand. Ja, det bliver fucking godt. Fucking fuck. Yay! Jeg kan ikke så godt lide det her spil. Ej. Det var hende. Jeg gider ikke have monster på. Jakob, hvorfor ligger du ikke alt træet oven i hinanden, desværre? Jeg spørger bare lige. Det der ved jeg så. Det kommer jeg til at gå ud. Det var ikke... Det var meningen! Nu kan jeg bare dø! Hold nu kæft! Det var fordi, jeg er bedre end dig. Nej, du er ej. Hvorfor er det så, du ikke spiller okay, med, at du ikke bliver en zombie? Uden monster, YouTube. Nej, det bliver kedeligt! En ny en uden monster, hvor vi bare skal se, hvordan vi kan overleve mod. Nej! Det er vildt! Ja, det kan jo ikke engang skade, så for helvede prøver du at gøre det der. Det kan godt skade mig. Bare nej, det kan ej. Prøv at se, nu æder de mig. Gør de. Løb! Prøv at se. Æd mig. Gør de. Ja, se, de følger efter. Det er min her sultne... Jakob, det er jo ikke engang sjovt, når man ikke engang... Nej, men jeg gider ikke, jeg dør helt. Okay, så nu dør du, Tobias. Jeg dør ikke. Du dør. Jeg dør ikke. Det er dig. Nu vil jeg lave mig et lille hus heroppe på bjergtoppen. Eller sådan noget i den stejl. Ja, så gør det, din lille baby. Okay.
Yay, lille baby! Hold din kæft. Du er baby! Tobias, skal de... Hvad fuck er det for en bøsse, der står og slår mig? Fucking ikke stå og slå mig. Det kan fandme godt fortælle dig, så dør du sgu. Så er død, baby. Så er død, babyborn! Yay! Jeg har også været lavet band med nogen for en klasse højere. Okay, YouTube, hvis I vil være med i et band med mine fætter, så... Nu kæft! Så nej, det skal da ikke den! Skal det er ikke det! Ja, vi har sgu da ikke engang fraps til, så skal de sgu da heller ikke skrive det i kommentaren, din idiot! Det kan de sgu da på videoen! Nå, din idiot! Hvorfor man ikke har fraps for? Nå, det er der bare nogen, der har sagt i en YouTube-video. Man skal ikke have frap for at kommentere videoen, når vi har uploadet den. Okay, hvis I gerne var med i et band sammen med en, der hedder Oliver og Mikkel P., så... det er nogle fucking nogen. Hold nu kæft! Så skal I bare tage det billede af jer selv, og så lægge det derind. Hvis man overhovedet kan det. Kan man det? Det kan man godt. Okay, så bare gør det. Hvis I ikke har lyst til at lade være. Jeg er nemlig sej. Prøv at høre min beatbox. Eller Tobias, det er en video, hvor man ikke skal sørge på det. Hey. Ja, lort af video. Og YouTube, hvis det er, I synes, de er gode, så selvfølgelig sig det til alle mine kender. Ja, og så skriv det også ind i kommentaren, tak. Ja, om I vil se noget mere om Minecraft, eller... Eller noget mere eller rap. Eller et eller andet spil, eller hvad fuck nu I har lyst til. Altså, eller sang. Så rap. Så laver vi dem, hvis vi kan, og hvis vi ikke kan, så... Yeah. Ja, kan vi lave en sang. Vi vil prøve at synge for dem i næste video. Det slår om det her, og han leger med pækker. Det slår om grisen i dem. Ej, hvor er det sjovt. Nej, det er ej. Ikke mere tid tilbage, vi skriger og rødder med stedet, vi vil gerne. Hvorfor helvede den sat tilbage, den der? Emma, pille din naller fra. Fordi vi så optager en video, men i det her episode tror jeg ikke, vi får noget hus. Nej, du løber bare rundt. Ja, jeg kan godt bare... Tag den der svamp, lortesvamp. Jeg gider ikke at have en svamp. Jo, fordi så skal du også have den anden svamp, så kan du lave en mad. Jeg skal også bruge en bowl. Du skal også lave en melonfarm. Og YouTube, hvis det... Det kan du bare ikke finde ud af, Jacob. YouTube, hvis det er nogle ting, vi ikke kan lave, så har vi et problem. Så find, okay. find på noget, der er gratis. Gratis? Ja, vi kan ikke rigtig... Så Movistar plant, det er nice. Det går også gratis. Men jeg sejrer en ham ind på Movistar. Hvad så, jeg ikke med? Nej, jo, det er det faktisk. Og ved I hvad, hvis det ikke er fedt... Hallo, jeg har hørt. Ham der, Andreas, den er fuldkommen god. Og så ham der, Emil og... Emil og Alex, de er også syge i hovedet. Altså ja. Til Minecraft, og... Det her, det bliver også en, hvor vi... snakker meget om andre videos ting og hello en kan lide, og en der hedder Mikkel og Karoline, de har også lavet nogle gode videoer. Dem har jeg videoer. Så aldrig set, men altså der er en der tjekke Brian from Danmark, hvis jeg aldrig set ham, han er faktisk ret god. Der er jeg ikke. Han er også ret god humor og sådan lidt dumme ting. Dumme ting som Jacob. Yeah. Han kan også spise. Se, ej, det er en idiot. Og jeg bruger ikke briller, men han gør. Så kan du lade det. Sådan der. Ses, YouTube.